Så er der fuld hus. Prøv at, for hyggens skyld, kan I ikke komme lidt nærmere for vores skyld heroppe på scenen? Der er ingen grund til at sidde der. Ikke fordi I må godt, hvis I skal løbe, så skal løbe, men det er mere, det er et stort lokal, og I sidder langt væk. Det er der jo ikke så meget grund til. Nej, fordi vi skal jo i den grad, synes jeg, snakke om et spændende emne, som måske godt kunne ende med at have langt større betydning i forhold til, hvad vi lige går og forestiller os lige nu. Altså, hvordan teknologien kan optimere mennesket. Og det snakker man selvfølgelig gerne om inden for hele sportsgrenen, men hvordan kan det gøre også ved steder, hvor måske kan inden for parasporten altså hjælpe meget mere der. Og der har jeg så et stærkt panel med mig i dag. For anden gang i dag, Andreas, så kan jeg byde dig velkommen her. Andreas Adler, præstationsingeniør hos Team Danmark. Og så har vi Thor Røn Johansson, assisterende landstræner for kørestols rugby. Og ikke mindst Lars Nielsen, landstræner for atletik spring. Der var I flere trænere, fik også at vide 4. Ja, 4. Jeg har en du har hovedgruppe hver. Jeg har alle springerne her. Check. Så rend og hop. Rend og hop, ja, okay, fair nok. Og jeg hedder David Gullager, jeg vil køre lidt så vidt muligt igennem. Nu når I er så få hyggelige, så må I meget gerne byde ind med spørgsmål, også undervejs. Så bare række en hånd i vejret, så må vi se, hvis der er nogle gode. Jeg ved, ligger nogle guldkorn og venter et eller andet sted, men det er ikke no pressure og alt det der. Hvis vi lige kigger i første omgang på teknologien og parasporten. Hvor stor indflydelse har det så haft her i nyere tid? Om jeg starter med dig, Thor, nu sidder du med din selv egen medbragte stol. Så må jeg jo så spørge i forhold til, hvor meget har det ligesom skabt en mulighed, en åbenbaring, om man vil? Jamen, jeg tror, altså, teknologi som helhed er jo blevet et konkurrenceparameter, ligesom det er i alle andre, også i raskidrætten, og det er det også i alt kørestolssport, og det er det sikkert også, det vil Lars sikkert også sige i atletik. Og kørestolen som sådan, altså der arbejder man jo med, at i kørestolsrugby har du har 2 ting. Du skal generere fart, men du skal også kunne modstå, at materiale simpelthen kan holde til at blive smadret, fordi det bliver smadret. 2 stole, der støder ind i hinanden med 15-20 km i timen. Der er noget kraftoverføring, og hvordan finder du den balance af at finde et materiale, der er stærkt nok, men samtidig også let nok, fordi du vil gerne være så hurtigt som overhovedet muligt. Og der har det historisk set været aluminium, og før det noget, der var tungere. Men de fleste er faktisk efterhånden ved at gå over til titanium også. Og det samme med hjul. Drivhjulen er jo enormt vigtige. Carbon bruger man der nu. Altså, så der er sket rigtig meget, men det er hele tiden jo et game om at finde de sidste procenter, også på udstyr. Ja. Hvad med hos jer, Lars? Ja, altså man siger, sådan parasport adskiller sig lidt fra raskidrætten ved, at der er nogle atletgrupper, hvor teknologien dybest set er en forudsætning for, at de kan dyrke deres idræt. Den udvikler sig hastigt, synes jeg jo, og det er spændende at være med til og prøve at se, hvordan man optimerer på forskellige parametre. Så der er helt klart en del ting at hente, og det, der også er fascinerende ved det, det er, at teknologien, som du kobler på personer, der er individuelt forskellige, gør jo også, at der er mange parametre, der skal passe sammen for at kan optimere i forhold til at opnå de optimale præstationer. Ja, det er klart, der er jo ikke én løsning, der passer hver enkelte på det punkt. Jo, der er nok en løsning. Den optimale løsning for den enkelte person findes jo et eller andet sted, og det er det, man skal prøve at finde frem til. Men personen ændrer sig jo også over tid, altså bliver stærkere, hurtigere, og hvad gør det så ved de altså proteser for eksempel? Hvis man løber eller springer på den, højere hastighed, større kraft, så får du et andet output af en standardprotese, kan man sige. Så det skal man justere på, og så har du en anden, der konkurrerer det samme, hvor det er nogle andre ting, individuelle ting, som passer ind. Så du kan ikke ligesom lave det samme for 2, der laver det samme. Nej. Der er forskel på de 2 personer. Det er klart. Ja, Andreas, er du det overordnede billede på det punkt, i forhold til, hvor meget det kan hjælpe? Jamen, jeg synes, det er jo interessant, at altså især for parasport, når man har det her med, at teknologien ligesom smelter sammen med atleten. Fordi, som Lars nævner, at mange steder, der er teknologien, det vil sige udstyret, det er jo en forudsætning for, at en paraatlet rent faktisk kan dyrke sin sport. Så hvad om det er en stol, eller om det er et ben, eller en arm, eller hvad det er, så kan nogle af de ting, der smelter sammen med atleten, synes jeg er ekstremt spændende. Og der sker jo bare noget, i parasport, men bare generelt i samfundet, når nye materialer og materiale
udvindingsmetoder, de udvikler sig, så går man fra de her lidt tungere metaller over aluminium, titanium til carbon til, og med det der følger der også nogle nye muligheder i forhold til kraftoverførsler og hvad der er muligt af design elementer for simpelthen at øge præstationerne. Men hvordan har det så hjulpet i forhold til præstationer? Altså ser vi nogle vildere præstationer, end vi har gjort tidligere? Nu i kvæg, om det er materialer, eller om det er selve udstyret, eller hvad end det måtte være. Altså er I blevet lidt vildere, Thor? Ja, vi er blevet lidt vildere. Vi er i hvert fald blevet hurtigere, og vi er også blevet stærkere. Og jeg tror også, at det, der helt generelt sker i øjeblikket, det er, at det går utrolig stærkt. Altså konkurrencen den er virkelig blevet skærpet de sidste 5-10 år. Og det ser man selvfølgelig generelt i sport, men i særdeleshed i parasporten, synes jeg virkelig, virkelig, det går hurtigt. Og det gør også, at som vi også snakkede om lige før her, at vi kigger, vi er jo en holdsport i kørestolsrugby, men vi kigger faktisk mere og mere individuelt for at optimere på dem. Fordi de er så forskellige, som Lars også snakkede om. Altså jeg har jo atleter, som har nedsat lungekapacitet. Jeg har atleter, som har meget lav puls. Og hvordan optimerer du dem? Så når jeg arbejder sammen med eksperter, som skal ind på holdet, så kan jeg ikke rigtig sammenligne med, hvad man kan gøre O2-mæssigt med en roer, eller med nogle raskidrætter. Så vi skal hele tiden finde nogle løsninger, som er designet til nogle atleter. Og det er jo altså nogle atleter med udfordringer. Og det kan godt være udfordrende, men det er jo også det, der gør, at det er super, super interessant. For når du så lykkes, så er outputtet, så er det også signifikant. Men så tag mig lige igennem, du siger det udfordring også til dig, Lars, når jeg nu siger, jamen det handler om at finde den specifikke løsning til det enkelte menneske her. Altså, hvor krævende er det? Jeg går ud fra, at man prøver, fejler, indtil man finder, du ved, som du også siger, Andreas, hvor det smelter sammen, og det giver mening. Eller har man sådan nogenlunde fornemmelse af, hvordan man kan sætte ind? Altså jeg kan sige sådan, altså jeg kommer jo fra, jeg var landstræner siden 92, så det er efterhånden næsten for længe jo. Og i 17, der henvendte Daniel Wagner sig til mig, om jeg ville prøve at hjælpe ham. Og det var jo en helt anderledes oplevelse at finde ud af, hvordan skiller man ham ad og sætter ham sammen i forhold til de her ting og sager. I 12, der var han med første gang til PL, der vandt han bronze på 6 meter og 11. I 16, der vandt han også bronze på 6,57. I 2021, som det hedder, der sprang han 7,09. Og målsætningen for Paris, det er, at han skal springe 7,5. Verdensrekorden er 7,25, han har sprunget 7,19. Så der sker jo noget i det der. Og det der er, det er, at proteserne udvikler sig. Vi optimerer. Da jeg startede med at træne ham, der havde han 15 skridts tilløb. Nu har han 21. Så han oplever en anden hastighed. Og det betyder så, at han kan springe med en stivere protese. Men når du springer med en stivere protese, hvis du ikke har de fysiske forudsætninger til at holde spændingen i kroppen med den øgede hastighed, med noget, der skal komprimeres, så du har 150 millisekunder til et afsæt, og du kommer med 30-35 km i timen, så lykkes du ikke med det. Så alt det her, det handler om at finde ud af, hvordan bygger man ham op. Når han bliver stærkere, så er han en anden person, end han var året inden, hvor han var knap så stærk. Så det er ligesom, du kommer fra en skole, der sætter dig ind i Formel 1, ikke også? Det starter med at køre i hegnet. Så du skal ligesom finde ud af, hvordan styrer vi den her bil, og det er lidt det samme, der sker med mennesker, når de udvikler sig. At de bliver stærkere, og så videre, så videre. Så der sker noget hele tiden, og det er ikke noget en proces, og det er det, der er interessant med, at man skal udvikle dem ud fra der, hvor de er nået til i deres udvikling. Ja. Jeg har et spørgsmål. Ja. Men Daniel, det er, som springer længdespring. Ja. Han har 100 meter. Ja. 100 meter. Protese på det ene ben. Ja. Sætter han af på sin... Han sætter af på protesen, ja. Har han altid gjort det? Ja. Men så... Ja, det er jo meget interessant, at man har lad os kalde det et rask ben og en protese, men at man sætter af på protesen, og ikke det raske ben. Nej, jeg kan godt se, hvor du også vil hen af, for det er jo også ligesom... Det er også godt at have op, fordi lige præcis, du må godt stille spørgsmål i det. Ja. Men det er det der med også, jeg også vil spørge om i forhold til, når du siger, at han bliver bedre, og vi bygger ham op. Er det mennesket, man så bygger op, eller er det samkøring med teknologien, og lidt det, som Andreas også lægger op til her, er I jo faktisk
benytter jer af teknologien, måske næsten udnytter teknologien, hvis vi tager djævelens advokat på, til at få et bedre afsæt, eller hvad det hedder, spring? Jamen altså du er nødt til at optimere, altså nu er jeg også ingeniør af uddannelse, godt nok bygningsingeniør, men materialer og så videre, det er jo lidt det samme. Så det har været en del af den, at finde ud af i dialog med den osteopat, eller hvad hedder det, ortopæd, som hjælper med at lave de her proteser, finde ud af stivheden, hvordan skal de indstilles i forhold til, hvis du tager dem for tæt på ham, når han rammer, så knækker knæet sammen, og så ligger han der på jorden i et stort brag, og det samme sker, når han sætter af. Så der er nogle ting, man ligesom skal finde ud af i forhold til det. Så har man ligesom begyndt at eksperimentere med, med såler, hvor man sætter under, fordi når du har en bue, så den afstanden på kraften i forhold til buen, jo større den er, jo mere energi kan du ligesom oplære i den her protese. Og det du kan oplære, det får du ud på den anden vej igen. Og ved at du kan flytte punktet på foden eller frem, så bliver der større afstand, og så kan du lære mere energi, og så springer du bedre. Og igen, hvis du så ikke kroppen ikke er stærk nok til at håndtere de ting, jamen så mislykkes du. Ja, men så alligevel benytter I jo så er det ikke eksisterende ben frem for benet. Ja. Men altså, man kan sige sådan, altså det spørgsmål, som du vil stille om lidt, er det snyd? Ja. Der kan man sige sådan, når jeg spørger den anden længdespringer, jeg træner, der springer lidt længere, men er rask, og han siger sådan, det er jo lidt snyd, han sætter af på den der, så siger han, vil du bytte? Jo. Og det vil han så ikke. Og det der er, man bare sætte den op, fordi det er jo også et unfair spørgsmål, altså det er ikke vil du beholde dine ben, eller vil du have dine ben, altså. Men her giver vi vel en form for konkurrencefordel til det. Nej, det gør det ikke, fordi det har man lavet analyse på. Okay. Og det handler igen om handicappet. Altså hvis du er handicappet over knæet, så får du ingen konkurrencemæssig fordel. Hvis du er handicappet hernede, så den du får, altså der er meget sådan lidt sort humor eller sjov humor i parasport, ikke? Altså når man kun er handicappet her og har en protese, der kun erstatter foden, det kalder de en hudafskrabning. Og det heroppe, det er sådan ligesom mere alvorligt, når det er på den anden side. Og det der er, det er, at en, der har en protese hernede, Markus Rehm, som de kalder ham Blade Jumper, han har sprunget 8,72, så han springer dybest set lige så langt som de allerbedste, længere end dem, der nogle gange vinder OL. Han har et helt normalt bevægelsesmønster. Så han i sin løbestil, når han løber sit tilløb, kan opnå de samme hastigheder, som en rask udøver kan. Og når de analyserer ham, så får han mere energi med igennem hen over afsættet, end en normal springer gør. Så han kommer ikke til at stille op til OL på samme måde, som vi har Pistorius Blade Runner. Ikke? Også ham undersøgte man også, og han blev sgu aldrig træt, så når han løb 400 meter. Derfor fik han ikke lov at kunne være med i raskidrætten. Daniel for eksempel, han kan ikke komme op i samme hastighed, fordi han skal køre sit ben ud sådan her, udenom. Han kan ikke løbe hen over det, når han starter de første 4-5 skridt. Så han når aldrig op i den samme hastighed, som andre gør. Og det betyder så reelt, han kommer ikke til at springe 8 meter, og så har han ikke nogen fare for nogen som helst. Så han kan godt deltage i raskidræt. Vi kommer meget mere teknisk ned i detaljer, hvor man egentlig har mistet sit ben, end jeg lige havde regnet med den her diskussion. Men det er faktisk der, hvor du siger, alt afhængig hvor det er henne, så kan man selvfølgelig gøre mere. Nu har jeg mødt Daniel og set hans proteser og snakket med ham om den nemlig. Og de virker jo meget, de virker næsten futuristisk, og apropos nu nævner Pistorius, som netop også var en kontroversiel figur af mange årsager, men netop også på grund af hans blades her. Ikke? Men alt afhængig af den del. Hvad i forhold til dig, Thor, i forhold til sådan en kørestol? Altså, det er jo lige så... Jeg ved ikke om jeg vil kalde det kontroversielt, men der er bare så mange, kan jeg læse mig til, måder, man kan tweak den på, så den faktisk er der, hvor den er tæt på at være kontroversiel, hvor meget man tweaker den. Ja, jeg ved ikke, om den er kontroversiel. Altså, et eller andet sted, så vil jeg sammenligne det lidt med en cykel. Et eller andet sted tænker jeg ikke, den er kontroversiel. Altså, man optimerer så meget, som man kan på sit udstyr. Men er der begrænsninger på, hvor meget du kan? Du ved godt, du ikke kan sætte en motor på, men... Ja, men der er selvfølgelig nogle regler for, hvordan den skal bygges, og hvor lang den må være, og hvor bred den må være, og
der er alle mulige punkter for, hvordan den skal se ud, for at man ikke får en konkurrencemæssig fordel, som er unfair, og der er også noget i forhold til sikkerhed, fordi der er jo der er smæk på. Så derfor skal det også være sikkert. For eksempel det sted, hvor man har impact, altså hvor man rammer hinanden. Det skal være præcis det samme sted. Det er ikke sådan noget med 3 mm og sådan noget, fordi... Man kan ikke lige få tilføjet en lille kniv, som sådan en chariot, der lige kommer ud for... Nej, der er knap så meget James Bond over det. Nej, okay. Nå ja, men der er vel stadigvæk noget i forhold til alt form for udstyr. Nu er i jeres sport en stor del af udstyret, for at det overhovedet kan kunne lade sig gøre. Er der flere regler inden for den her, end vi kan rask sport? I forhold til, hvad man må og ikke må? Du nikker, Lars. Ja, det er der jo nok. Altså, du må også gerne starte med klassifikationer men det er der. Når du kører videre. Jamen altså, netop klassifikationerne, ikke også? Altså, atleterne bliver jo dybest set undersøgt i detaljer i forhold til at finde ud af, hvilken kategori må de konkurrere i. Og de to ting, som jeg nævnte her, ikke også, det er 2 vidt forskellige kategorier. Man kan også godt springe mod nogen og løbe mod nogen, som har en lammelse i det ene ben, som konkurrerer i samme gruppe som Daniel. Ja. Så der er noget i forhold til de der ting. Og så kan man sige, at nu mister jeg lige tråden. Men så lad mig så spørge i forhold til din sport. Kan der være forskel på, hvor benet er, eller hvor let man er i kørestolen, og derved hvor handicappet man måtte være i grader af den dur, at det så derved man kan se, jamen du har faktisk, du snakker også om smeltet sammen, du har faktisk en kørestol, der kan meget mere, end den jeg sidder med, fordi du kan mindre, eller hvad? Jamen, altså hele det her klassifikationssystem, det er bare sådan en evig holdeplads for diskussioner, og det har det altid været, fordi altså, er man handicappet nok til at være, altså for dem, der ikke rigtig kender til det, så er der altid sådan et klassifikationssystem i de enkelte sportsgrene, og i kørestolsrugby, der kan man have funktion fra 0,5 point, hvilket vil sige, at man har meget lidt funktion. For eksempel har man ikke triceps, og man har ikke noget funktion herfra og ned. Men man kan også være amputeret, og så have fuld funktion i armene. Og det giver jo i sagens natur nogle enorme fordele, at man kan bruge sin trunk og derved propellere stolen fremad meget hurtigt. Men inden for de her klassifikationer, inden for de her gradueringer fra 0,5 point til 3,5 point, der er det altid sådan noget med, at er han måske lige den der, og er han lige den der. Og faktisk er det et af de steder, faktisk, hvor det også er blevet et konkurrenceparameter. Fordi altså de her vurderinger bliver lavet af læger og fysioterapeuter, som jo er enormt dygtige, men man kan se det, det er et konkurrenceparameter i rekrutteringen, at folk er simpelthen ude at finde nogen, der ligger lige på borderline, og hvad er argumentet for, at man så er i en lavere kategori? For hvis man er i en lavere kategori, så giver det jo en konkurrencemæssig fordel, og det er jo det, vi jager alle sammen, så det er en kæmpe betydning om, man er 2 pointer eller 1,5 pointer i forhold til det setup og de spillere, man kan putte på banen. Og nogen, der er enormt dygtige til det, nu kommer jeg fra en anden workshop derinde, hvor englænderne er jo enormt dygtige i cykling blandt andet. Det er det samme her. De har nogle ressourcer og nogle evner til at ikke blot finde, men også rekruttere de her atleter, som ikke nødvendigvis er atleter, men gør dem til atleter. Men finde de specifikke sygdomme, handicaps, som lige præcis passer ned her, og så finde argumenterne for, hvorfor hører de lige præcis hjemme her. Fordi kan du makse op på den funktion, du har i hver kategori, så er det, hvis du kan gøre det på alle de 4 spillere, du sætter på banen, så er det jo en enorm betydning, som du ikke kan hente i stolen, eller ved at optimere den. Ja. Så det er også et ret vigtigt aspekt. Men Andreas, hvad for nogle sportsgrene er der derude, som er meget ops på det her, i forhold til parasporten, og netop hvor man kan få ikke de steder konkurrencefordel, men hvor der er måske store klassificeringsforskelle i udstyret? Men jeg tror generelt, det er meget forskelligt, alt afhængig af hvilken sportsgren man går til. Jeg synes jo, jeg vil egentlig gerne dreje det lidt i retning af at sige, nu står der jo foran mig nu, jeg ser det her, jeg ser det samme, som I ser heroppe, så altså at teknologiens betydning for fremtidens parasport. Jeg godt tænke mig, hvad er parasportens betydning for fremtidens teknologi? Ja. Hvordan kan man bruge parasporten til at få teknologi ud over rampen? Jeg synes jo, nogle gange, nu snakker vi om, at man prøver at lave en protese,
som ligner et almindeligt ben. Jeg kunne godt tænke mig, at man gik endnu vildere. Altså man gik ud og sagde, hvorfor skal det være et almindeligt ben, man prøver at efterligne? Hvorfor går man ikke vildere? Nu har man et hængsled. Hvad nu hvis det var et kugleled? Hvad nu hvis benet kunne dreje hele vejen rundt? Hver gang man har nogle hjælpemidler, hvorfor laver man det? Hvorfor er referencen det almindelige, det raske? Hvorfor skyder man ikke, når man alligevel skal sætte en protese på? Hvorfor laver man så ikke en protese, der er endnu vildere? Der er et udstillingsvindue for, hvad der kan lade sig gøre af hjælpemidler. Men er det så... Det er jo så der, hvor vi kommer ind i noget etisk og noget man siger, mere sportsetisk i forhold til, hvad er sportens ånd? Altså, er det så en præstation, eller det udstyr, du benytter dig af til at få den præstation? Lad os sige, at du har fået et ben eller en kørestol, som kan det ekstra, fordi det var noget anderledes. En form for alien-mulighed, ikke? Altså, men er det så det, der har gjort det, eller er det mennesket, der har gjort det? Hvor stor del er det en del inden for parasporten? Altså man kan sige sådan, at inden for atletikdelen, og jeg tror, det er det samme for mange af de andre parasportidrætter, at hvis du har sådan en protese, så skal den jo være i handelen i mindst et halvt år, inden den kan blive godkendt til konkurrence. Så det vil sige, at alle konkurrenter har mulighed for at løbe med nøjagtigt den samme. Så det regulerer jo lidt mulighederne for at komme med englændernes nye specialcykel til OL, som der er ingen andre, der har haft mulighed for at køre på. Det oplever man i hvert fald ikke i parasporten, fordi det regulerer man på den måde. Så hvis man skal opfinde noget alien, noget, ikke også, jamen så det er jo en mulighed. Og der er der sikkert nogle etiske ting i det. Men det er i hvert fald reguleret sådan, så at du får ikke en konkurrencemæssig fordel i forhold til dine konkurrenter i forbindelse med et EM, et VM eller et PL. Jeg tænker jo, altså den her regulering, det er helt med på, det skal være tilgængeligt for alle. Ja. Men jeg tænker mere som parasport, når man har OL og man har PL, så er der ingen tvivl om, at til OL, der er der relativt stor opmærksomhed i hele verden, og PL, der er også opmærksomhed, men nyder ikke lige så store tv-rettigheder osv. Økonomisk. At hvis man så til gengæld sagde, nu går vi bare vildere, altså der bliver løbet hurtigere, man springer længere, man hopper højere, at man som parasport bruger teknologien som sådan et udstillingsvindue, at det er fint nok, der er OL, men nu kommer PL, fordi nu løber vi 8 sekunder på en 100 meter, eller vi springer over 10 meter, eller altså at man bruger det som et udstillingsvindue, så kan man sige, er der ens for alle? Jamen, hvis udgangspunktet ikke er, at man skal lave noget, der er ens for alle, vi skal lave noget, der er ens for alle, men det skal også være vildere. Jo, men det ligger lidt op til, jeg så, det var sådan en joke omkring, skulle vi ikke give en atlet så mange præstationsdopingsmidler som overhovedet muligt, og så bare se, hvor højt kan mennesket i virkeligheden komme til at hoppe med det hele. Det er lidt den tanke, du er ude i forhold til, jamen, hvad kan vi gøre? Lidt mere, sige, GeoGearløs tanken. Nu sidder du som Team Danmark. Vil det være en givtig ting, tror du, synes du, som organisation, så siger, okay, lad os se, hvad kan man gøre? Det lyder også lidt her, som om, så er der jo ikke nogen retningslinjer eller noget begrænsninger for, hvad man må. Jeg tænker det mere, et er for Team Danmark, men jeg tænker parasporten generelt, altså for at tiltrække noget opmærksomhed, for at være med til at drive udviklingen. Der er mange af de hjælpemidler, som er en del af parasporten, som også bliver hjælpemidler for, lad os kalde det, den raske del af befolkningen. Så det vil sige, hvis man nu snakker sådan noget som exoskeletter, eller hvis man nu sad til et PL og så en, der springer 10 meter længdespring, jamen hvis man kunne sige, tænk hvis jeg havde sådan et ben, eller tænk hvis jeg kunne sætte et exoskelet på mit ben, så jeg selv kunne springe længere, eller en arm, der kunne dreje hele vejen rundt. Altså sådan nogle hjælpemidler, som vi kunne gøre, at det kunne gå ned i til lagerarbejderen, eller til hvem der nu er. Altså at parasporten bliver et vindue for en teknologi, der kan bredes ud til den almindelige befolkning. Ja. Vil du være med i sådan et setup, Thor, i forhold til, hvor man også siger, ved du hvad, lad os se, hvad vi kan.
Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at PL er det største udstillingsvindue for alle de her ting, men også for at showcase, hvad det er for nogle atleter, fantastiske atleter, der egentlig er derude. Og for at komme tilbage til, jeg vidste faktisk ikke, I havde de regler med, at det skulle være i handelen i et halvt år. Sådan er det ikke i kørestolsrugby. Der er det bare, der er det, find på noget smart, og så gemmer du. Hvis du kan smide det sammen, så er det ja, okay. Præcis. Altså, der er det, og det er det på alle planer. Også den måde, vi arbejder med data på. Altså, det er også en hel videnskab, altså at finde konkurrencemæssige fordele igennem det, og skabe taktiske fordele, og scoute på modstanderen. Også en kæmpe stor kompetence, som er med til at skabe fordele. Og så vil jeg komme tilbage til det med, hvad kan man egentlig gøre? Hvor meget, det er mere noget omkring åbenhed, tror jeg måske egentlig, omkring hvordan træner atleter så egentlig. Fordi hvis man kommer tilbage til de atleter, som for eksempel har nedsat lungekapacitet, det er noget, jeg sidder og kigger på lige nu. Vi kigger lige nu altså meget enkeltvis på hver atlet. Hvordan kan jeg trimme? Hvordan kan jeg finde de der 2% hos ham der? Så ja, det betyder meget det rent taktiske, men hvordan kan jeg lige finde 2% her? Og jeg har nogle atleter, som har nedsat lungekapacitet for eksempel. Hvordan træner vi dem optimalt? Altså, hvad er det for nogle devices, der kan hjælpe dem med at træne deres lunger? Og det er ikke noget, jeg lige kan gå ned og hive ned fra hylderne. Det kan jeg måske godt, men jeg kan ikke sige, det er testet, så jeg ved det virker. Så det er noget med at prøve at gå ud og prøve ting af. Og så kan det godt være på bagsiden, altså når nu alle andre konkurrenter også finder ud af, hvordan fanden kan det være, at han blev så hurtigt, så skal vi selvfølgelig dele det, og sådan så at nogle af de her ting, de også bliver alment tilgængelige, men der er nok at hente derude, og jeg glæder mig til at spare med dig på et eller andet tidspunkt, fordi du har mange gode idéer, lyder det til. Ja, sæt sammen og gøre ved, hvad med en helikopter herovre? Men lige nu er vi i en unik situation, hvor der er et år til PL, hvor vi er kvalificeret som hold. Og det er lidt forskelligt fra land til land og fra idræt til idræt. Men det giver et vindue, hvor du virkelig har mulighed for at lave noget house cleaning, altså hvor vi kan kigge alting igennem og virkelig prøve at optimere på alle aspekter herunder udstyr. Hvad med dig, Lars? Hvad for et niveau af teknologi vil du acceptere? Jeg tænker jo, at jeg kan godt følge det, Andreas siger, men jeg tænker også, at jeg tror, at hvis man begynder at lave sådan nogle ting, hvor teknologien fylder så meget i præstationen, så er jeg bange for, at det kan give backfire i forhold til, at så er der nogen, der ikke gider se på det, fordi så er det lidt freakshow-agtigt, hvis man kan sige det sådan. Det kunne jeg godt have en overvejelse omkring, om det ikke vil give backfire i forhold til, at det er reelt sport, eller er det bare nogle robotter, der springer rundt og skal overgå menneskerne. Hvis vi så snakker teknologi, altså noget af det, som jeg tænker, teknologien er med til, det er jo reelt hele opbygningsprocessen, altså træningsprocessen frem mod de her mesterskaber. Der er der en masse muligheder i teknologi også. Og der er noget af det, som vi måske også kommer til at snakke om, det er adgangen til udstyr, adgang til teknologi, som koster penge. Jeg tager et eksempel, altså når vi skal lave overspeed-træning, altså hvor vi skal have Daniel til at løbe hurtigere, så er jeg nødt til at løbe og trække en snor, så han kommer bag ved mig. Det vil sige, at jeg kan ikke se, hvad han laver. Men hvis jeg havde 120.000 kroner, så købte jeg en maskine, der både kunne lave modstandsløb og overspeed, så jeg kunne se og iagttage og finde detaljerne i, hvordan skal vi optimere på de her ting. Altså, en ting er at have et video, en anden ting er at se det live, fordi der er der noget med fornemmelsen og hastighed osv., som er vigtigt. Så adgang til investeringer i forhold til parasport, i forhold til raskidræt, der ligger der nogle udfordringer i forhold til det. Altså en ny Daniel Wagner, der dukker op og har været ude for en ulykke og mistet sit ben. Muligheden for, at han bliver den næste Daniel Wagner, er jo nærmest umulig. Altså with the 15, altså der er 15% af verdens befolkning, der har et handicap. Og hvis vi kigger det i Folketinget, altså 15% af stemmerne i Folketinget, det vil fylde rigeligt meget i Folketinget, men de fylder ikke ret meget i parasport og ikke i kommunale sammenhæng. Så unge mennesker, der oplever at få et handicap, de er ekstremt svært ved at finde mulighed for at komme til at dyrke paraidræt, fordi de kommunale bevillinger, du får et ben. Og hvis det ikke er sådan et sørøverben, pind, du skal stå på, så er det noget, der næsten ligner, og det kan du altså ikke lave idræt med. Så der er nogle ting i forhold til, at teknologi kan vi godt snakke ud omkring, og det kan vi optimere på, men helt nede på det basis,
i forhold til at give folk en chance for at være en del af det her, der skal der også ske noget. Men det giver selvfølgelig nogle konkurrenceforvridninger i forhold til penge, men det gør det jo også, går jeg ud fra, som vi også snakkede om i det andet panel i forhold til raskidræt. Der var der også nogen, der har flere penge til at kaste efter det rigtige udstyr, og så står man lidt der, måske lidt mere udtalt her. Men hvis man nu lige sådan skubbede pengesituationen, pengesnakken lidt til højre, så siger man, okay, I havde de muligheder, der måtte være, og de penge, der måtte være. Hvad vil så være, hvad vil drømmen være inden for jeres felter i forhold til noget teknologisk mulighed, teknologisk hjælp? Nu var jeg lidt inde på det i forhold til Daniel, men kunne der være noget andet? Noget, så skulle det være ben, der løber sig selv, eller noget, den du... Jamen, det ved jeg sgu ikke. Altså, det kunne være sjovt nok, men så tror jeg, man skal finde en anden, der skal være med til det. jo, men så kunne der lige pludselig komme nogen, som ikke havde det samme handicap, ikke? Men altså, man kan sige sådan, at forskelligheden mellem forskellige nationer er jo, altså, når Daniel springer, og verdensmesteren, og ham, der har verdensrekorden, er fra Tyskland, så sidder der 4 mennesker, eller Andreas, og filmer, analyserer og alt muligt andet. Når vi konkurrerer til både PL, så står jeg med en iPad og skal coache ham og kigge videoer og alle mulige andre ting og sager. Så bare det i forhold til setup, og det er 2, der ligger sådan her. Der er ekstrem forskel i, hvor meget man ligesom kan støtte op eller få hjælp til i forhold til de teknologiske udviklinger. De ting også. Så der tænker jeg, det er nogle af de, hvad kan man kalde det, lavt hængende frugter eller ej, fordi det er trods alt penge, der skal bruges i forhold til det her, ikke også? Men det er noget af det, der, jeg tænker, der gør den største forskel i forhold til, hvornår vi er med på niveau med de andre. Jeg vil gerne svare på det der. Ja. I forhold til, hvad man siger, hvis økonomien ikke var et problem, så vil jeg sige, hvis man laver elementer, som minder om altså man laver en protese, der minder om et rask ben, så vil jeg godt tænke mig, at man kigger lidt mere ind i at bygge noget sensor ind i sådan et ben. For der er jo mange ting med et rask ben. Jeg kan ikke putte ting ind i det. Så der er mange sådan spørgsmål ude i raskidrætten. Så det her med, hvad kan parasporten egentlig give til den anden verden? Jamen, den kan faktisk give nogle svar, fordi man lige pludselig erstatter noget. Jeg kan ikke måle. Der er nogle kræfter og nogle forskellige ting, der foregår ned sådan. Det kan man ikke måle på. Nej. Hvor man, hvis jeg bygger et kunstigt dem, så kan jeg jo bare putte sensorteknologi ind i det, og så får jeg lige pludselig nogle svar, der går den anden vej. Men nogle af de svar har vi også, fordi altså Øsur, som producerer de her proteser, ikke også? Altså deres fabrikshemmeligheder og så videre, dem har vi jo adgang til, når vi tager op og diskuterer med dem på Island, hvor de hører hjemme, i forhold til at finde ud af, hvad er der rent faktisk muligt i forhold til de materialer, og hvordan man bygger kurverne op og så videre. Markus Rehm, ham der har protese hernede, han er selv bandagist og arbejder rigtig meget med de her ting og sager. Og han har også Øsur. Så der bliver brugt rigtig meget teknologi i forhold til udstyret. Men i forhold til træningsprocessen, der er nok der, hvor vi er mest udfordret. Det vil jeg egentlig også godt lige kommentere på. Altså, overordnet set synes jeg ikke omkostningerne ved sporten, at det er i hvert fald ikke fra min stol af den største udfordring, det største ønske, som du var inde på. Hvad ville have størst betydning? Det er mere adgang til de folk, som ved noget om de her ting, altså de givende eksperter. Et sted, hvor vi har været inde, og det har faktisk også influering på læring, det har været det her med at arbejde med data. Altså simpelthen, hvordan tagger vi? Hvordan får vi analyseret spillet på banen? Hvordan får vi scoutet vores modstandere? Hvordan får vi sat vores spillere i de rigtige situationer? Det har vi brugt meget tid på, og også med nogle gængse folk, der vidste rigtig meget om det her. Men det var ikke noget, vi selv ville være i stand til at lave. Og sådan er der mange forskellige ting, altså også inden for biomekanik. Jeg synes, det er enormt spændende, altså hvad du laver, Andreas. Hvis jeg skal lige smule tilbage til det der med træningssituationen, der arbejder vi også lige nu faktisk med live video og live feedback til den enkelte atlet. Så det vil sige, at når nu, at jeg sidder og ser på en rugbytræning, vi gør det primært i træning, vi har fundet ud af, at det fungerer sgu ikke rigtig under kamp, det her med at give live feedback til spillerne. Men under en træning, så kan jeg jo se nogle situationer, og så ved jeg, at jeg har et fokuspunkt på Mark. Han træner det her.
Så kommer der en situation, hvor Mark han bliver sat i den her situation. Så er der måske 2 situationer, hvor han gør det rigtige, og en anden situation, hvor han gør noget andet, som man kunne forbedre. De situationer kan jeg lige trykke på en knap, og så når han så kommer ud, så kan jeg vise ham de her 3 klip her. Det tager 12 sekunder. Det er prædefineret. Det ser sådan ud, Mark, når du gør det rigtigt. Det ser sådan her ud, når det er det her, du skal forbedre i situationer. Ikke? Og så kan jeg sende ham ind igen 2 minutter senere, så har han fået video-feedback, i stedet for, at jeg skal prøve at forklare ham en eller anden situation, som man overhovedet ikke kan huske. Så der er greb til det her med læring, og det er enormt vigtigt. Det er jeg enig med dig i. Og der er meget teknologi derude, der kan hjælpe. For mig er det mest adgang til de her teknologiske eksperter. Og der sidder også nogle af dem i rummet her, og du er her også, ikke? Altså, fordi det er nogle sindssygt dygtige mennesker. Og de er eksperter på det. Jeg er ekspert på sporten. Vi skal ligesom prøve at give en guidance til, hvad har vi brug for? Og så er hjælpen derude, altså. Har I nogle spørgsmål? Nej, undskyld. Nej, men hvis I har nogle spørgsmål, så må I jo bare råbe højt under omstændigheder. Altså, hvis man nu ligesom gav den gas der, og snakker lidt som Andreas, okay, vi åbnede op for nogle nye muligheder. Jeg ser næsten sådan en cyborg, der kommer konkurrerende. Det kan jo være en sportsgren i sig selv. Kunne man forestille sig, at det her kunne åbne op for, det ved jeg ikke, en helt ny sportsgren, en helt ny interesse, måske faktisk også profilere parasporten til en helt ny højder, hvis man gav den fuldstændig gas ud i fremtiden. Altså det er selvfølgelig meget møntet på proteser, og jeg ved godt, at det er også den vej. Man ser det faktisk også en lille smule i min sportsgren, altså hvor den sportsgren, som jeg dyrker, kørestolsrugby, der skal du lidt misundelig over dem, der har mistet benene? Det er nogle, du i gang? Jamen, dem har jeg også nogle okay. Men det er da super fedt at se, når de løber. Det bliver meget fascinerende, og det er hver gang, jeg ser det. Men for at komme tilbage til det, dem, der er i vores sport, skal have nedsat funktion på 3 af de 4 lemmer. Så det vil sige, at de er rimelig handicappet, men fordi sporten har fået så meget opmærksomhed, og at den er så populær, så er man simpelthen åbnet op for nogen, der ikke har. Så det vil sige, at man har egentlig glemt reglerne, så de har fået deres egen liga. Og det har egentlig gjort, at der er blevet endnu mere opmærksomhed på det. Og de har måske også fundet nogen, som man måske ikke troede, man kunne klassificere ind, men som det kan de måske godt alligevel. Så man har egentlig lavet et spor for nogen, der synes, det er mega fedt, men som ikke kunne være med. Og nu kan de så være med. Altså, og så har de bare lidt mere funktion. Men så har de ligesom deres egen liga. Og det leger man blandt andet med i England, som jo på mange måder er forgangsland til nogle af de her ting. Så der er igen exoskeletter, der slås mod hinanden eksempelvis, eller altså kunne man forestille sig jeg kan ikke lige komme på et godt eksempel, men inden for din springverden kunne man jo godt have noget der sprang ret vildt. Det er godt, hvad du siger, som du sagde tidligere, jamen så vil man måske miste mere interessen i forhold til, så er det meget mere teknologien, der konkurrerer mod teknologien. Ja. Men der må også være noget Formel 1-agtigt. Jo, og det har jo også noget, ikke? Altså lige præcis, fascinationen er en ting. Noget andet er sådan set også, vi ser jo den præstationsfremmende teknologi, som hjælper nogle specielle sportsgrene. Så kunne man jo godt forestille sig det samme her. Eller altså jeg tænker jo, at det kræver jo, at altså man kan jo simpelthen godt opfinde en protese, som via en eller anden energikilde kan sørge for, at den energi, du kommer i den får du 4 gange igen. Og så bliver det jo lige pludselig ligesom at få en raket i røven, og så lander du et eller andet sted over i den anden ende af stadion. Ikke? Det ville da være et fascinerende ting, altså se nogen hoppe så kan man sikkert få Red Bull som sponsor og alt muligt andet, og så videre, så kører det der ud af, ikke? Også så får du vinger lige pludselig. Og det tænker jeg, den er jo sjov nok. Men der kan jo også altså, ja, men altså, og jeg tænker, det er der, hvor der nok er en grænse et eller andet sted. Altså ligesom der er en grænse i raskidræt nu, da Nike opfandt de her carbon i løbeskoene, ikke også, så blev de også reguleret lynhurtigt. Fordi det blev for meget, at nu var det ligesom skoene, der løb, og ikke mændene, der løb, eller kvinderne, der løb. Så jeg tror, der opstår nogle mekanismer i det, men i forhold til sådan cirkusdelen, altså inden for atletik, raskidrætten, der kalder man jo stangspring for en cirkusdisciplin, fordi der er så mange ting involveret i det, og folk bliver fascineret af, at de hopper så højt, og de her ting og sager. Og der ligger der noget i den stang, de springer i. Den kan man også optimere på, ligesom man kan på en protese osv. Altså, man kan gå et stykke vej, men jeg tror på, at de forbund, der ligesom har det,
de vil lægge nogle bremseklodser ind, så man skal nok over og lave et eller andet. Altså man kan også forestille sig, altså, er der ikke kørestols rugby for raske? Nej, det er der ikke. Altså, og hvorfor er der ikke det? Ja, det er jo fordi, det et eller andet sted ikke er interessant. Jamen det ved jeg sgu ikke. Altså, der er jo, når man går i Tivoli, så er der de der biler, der kører ind i hinanden hele tiden, og så videre, så videre, ikke også? Altså, der kunne da godt være, der kunne skabe en større opmærksomhed omkring. Jeg siger bare, kørestols rugby med knive involveret, det kunne altså godt noget. Eller kiler, så man lige kan vippe dem. Ja. Men det er selvfølgelig, altså, der er jo en grænse for alting, altså, fordi det er jo heller ikke interessant at se en, der hopper på piratbenet, som du snakkede om, og så hoppede han lige knap ud i sandkassen. Altså. Selvfølgelig er der men der er jo en eller anden form for grænse, om den så er etisk eller politisk fastsat, det er der jo, eller om det er de enkelte forbund, eller hvordan det, altså, ja, jeg kan godt se, hvor du vil hen af det med det der, og der er jo også noget showmæssigt i det, og det leger man jo også med. Nogle gange spiller damerne også med herrerne i golf, og altså, men det er jo altså, det er både en præstation, men det er jo også noget, der skal ses på, ikke? Og opleves, som man vil. Jeg synes jo, at parasporten har en gylden mulighed for at reklamere sig selv, altså gøre det attraktivt. Også for attraktivt for andre end dem, som har et handicap med det her med hjælpemidler. Altså hele tankegangen. Nu må sige, hvis jeg bruger ikke briller, det kommer jeg nok til på et tidspunkt, men hvis jeg skulle tage et par briller på, så vil jeg da synes, at jeg skal ikke bare kunne se normalt. Jeg vil da kunne se endnu vildere. Jeg vil også kunne se om natten, hvis jeg tager et høreapparat Slap på. Slap af, Andreas. Du er ikke brug for briller. Nej, men mere tankegangen i, at når vi alligevel er i gang med at forbedre, hvorfor flytter vi så ikke den her referenceramme for, hvad det er? Det tror jeg det er en gylden mulighed, man har som parasport, for at gøre sig ekstraordinært interessant, og det kan vi kunne drøse ned på teknologien udefra. Der er et spørgsmål derovre fra i forhold til altså netop i forhold til det der med, jamen, vil vi kunne i fremtiden, du ved, være så liberale, så åbne i forhold til teknologien, og nu har vi set, der er nogle muligheder, det kan noget, at vi vil se en paratlet slå en verdensrekord inden for almindelig eller rask idræt af en eller anden art. Altså, tror I, vi vil kunne komme dertil, hvor det virker som om, at man er blevet mere og mere åben over for det, og teknologien bliver mere og mere involverende, og så er det der, man siger, om du har ben, eller om du har, blades, eller hvad ved jeg, det er det samme, eller kørestolen. Hvad tror I? Ja, det tror jeg, hvis man ikke regulerer sig ud af det. Altså, hvis man åbner op og siger, der er fri leg, så helt sikkert så vil man løbe hurtigere og springe længere og højere, medmindre man regulerer det. Jamen altså, i min sport, der gør vi jo alt, hvad vi kan for at optimere stolen. Det kan jo ikke direkte sammenlignes med en løber. Men som dig er jeg også helt overbevist om, at hvis det var, at man gav frit los, så ville teknologien vinde til sidst. Altså, det ville bare være et spørgsmål om tid. Men du kan nok bedre svare, Lars, på, hvordan det reguleres. Jamen, altså, jeg synes jo, altså, når man ser World Athletics, som ligesom er en international organisation i forhold til atletik for raskidræt, ikke også? Altså, de har jo gentagne gange reguleret, altså carbon fiber, sko er nu reguleret på alle mulige ting og sager. De har undersøgt Pistorius, om han havde en fordel. De har undersøgt Marcus Rehm, der har sprunget 6 eller 24 cm for verdensrekorden i raskidræt. Altså hvis han springer 24 cm længere, så slår han Mike Powells verdensrekord fra 91 i Japan. Det kommer ikke til at ske, fordi han er allerede underkendt, at han får mere energi med ud, end han kommer, eller han taber mindre energi end normale mennesker. Så det vil de regulere. Og derfor så vil du ikke kunne slå en verdensrekord som paratlet, med mindre at det er den fysiske kapacitet i personen, der gør, at du gør det. Ja. Vi må se, hvad fremtiden bringer. Det kunne da i hvert fald være spændende, og jeg er klar på at se det der 30 meter hop hop over parken. Det vil jeg da gerne betale penge for at se en gøre. Det vil være fantastisk. Skal vi ikke lige give panelet en stor hånd her? Kæmpe hånd. Ej, men tusind tak. Bum! Ej, hvor fedt. Vi lukkede orange scene. Tusind tak for jer, der sad der og lukkede orange, og ikke mindst tak til jer. Ja. Selv tak. Godt. God dag.